Der, det er en telefon, du kan klappe ud. Den moderne klaptelefon, om du vil. Men holder den her Samsung Galaxy Z Flip 4? Du skal dog lige leve med, at når du ser en notifikation på skærmen her, ja, så er skærmen ikke sådan særlig stor. Så du er nødt til at åbne hele tiden for at låse op, for hele tiden at læse, hvad det er for nogle notifikationer, der er kommet på telefonen her. Det skal siges, at jeg er mere vild med den store model Galaxy Z Fold 4, end jeg er med den her kompakte fliptelefon. Nu skal jeg prøve at forklare dig, hvorfor. For begge modeller gælder det, at skærmfolden, og det er en af de store anker, jeg har i år ved Samsungs produkter, det er, at skærmfolden her i midten, hvor telefonen den folder, den kan stadigvæk ses og føles, når det er telefonen, den er klappet ud, og du kigger på den. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Det gælder også for begge modeller, at de kører på den samme lynhurtige topmodelprocessor fra Qualcomm, så der er altså masser af ydelser at komme efter, og stort set sammenlignelig ydelse, uanset om du køber den her klaptelefonen, eller du køber Galaxy Z Fold 4. Samsung reklamerer med, at man kan tage telefonen og så stille den sådan her på et bord. Og så kan man se, hvad der foregår her på skærmen her, på den her del her, og samtidig læse kommentarer og scrolle uafhængigt hernede på den underste del. Det er meget fint. Men så er skærmen altså heller ikke større til, at det her er en særlig god idé. Heller ikke, når det kommer til online-møder, hvor man også kan bruge frontkameraet på den her måde ved at stille den på bordet, og så kan man følge med i online-mødet. På papiret en rigtig fin idé, men ude i den virkelige verden, der tror jeg ikke, at der er så mange, der kommer til at bruge den her flip-funktion. Du skal vide, at Samsung har det problem, at ikke alt indhold på de her to henholdsvis flip- og fold-telefoner skalerer korrekt. Her er det for eksempel TikTok, som jeg lige er kommet på, hvor teksten her, den rager ud over kanten, altså ud over det synlige område. Og det er ikke bare et eksempel, det er der masser af eksempler på, hvis du for eksempel tager TikTok eller Instagram. Men altså, sorry to say, det skal der altså være styr på Samsung. Samsung, de siger, de kan lade op til 50% kapacitet på en halv time. Det er bare ikke godt nok, Samsung, når jeres konkurrenter de kan lade en hel telefon op fra 1 til 100% på små 20 minutter. Der må I altså komme ind i kampen på de næste telefoner, som I finder på at lave. Og omkring kameraet skal du vide, at Z Flip 4 tager nogle fine billeder, men kameraet er bedre i Z Fold 4. Jeg medgiver, at det her klaptelefonformat, det kan altså noget særligt. Særligt hvis du er typen, der godt kan lide at have en kompakt telefon nede i lommen, og så lige tage den op og folde den ekstra ud, når der er behov for det. Hvis du synes, det er irriterende hele tiden at skal åbne klappen for at kan tjekke dine beskeder og danne et overblik over, hvad der egentlig er kommet i din mailbox, så er det ikke den her telefon, du skal købe. Selvom Galaxy Z Flip 4 er en klippestabil telefon med god lyd og ja, en virkelig lækker konstruktion og en rigtig, rigtig fed Samsung-skærm, ja, så er jeg ikke solgt til klaptelefon-konceptet, som du næsten kan høre. Men derfor kan du jo godt være det. Jeg er altså mere til den store og noget dyrere Z Fold 4. Derfor ender min vurdering på 4 ud af 6 mulige stjerner til Z Flip 4. Du kan læse flere detaljer om både den her og storebroren på meremobil.dk/anmeldelser. Og hvis du gerne vil have flere tech-videoer på dansk, så giv videoen her et like og subscribe til kanalen.